Nytter det overhovedet noget at støtte humanitære nødhjælpsorganisationer? Kommer pengene og nødhjælpen frem, eller forsvinder pengene i lommerne på korrupte generaler eller politikere? Og så frem hjælpen endelig kommer frem, har den så en virkning også på det langsigtede plan? Det skal vi høre om i den næste halvtimes tid. Velkommen til den første af to udsendelser, hvor vi sætter fokus på UNICEF. Karin Aaen, velkommen til DK4. Tak. Du er informationschef i UNICEF, har været i virksomheden i 14 år. Prøv lige at fortælle os, hvad består din dagligdag af ude i UN-byen eller FN-byen? Jeg har været i UNICEF i 14 år, og jeg har elsket hvert sekund, fordi jeg synes jo, vi har verdens bedste sag. Vi arbejder for og sørge for, at børn overlever og får en sund og tryg opvækst. Og mit job, det er at fortælle vores bidragydere og danskerne generelt, hvordan UNICEF bruger pengene og hvad der kommer ud af dem. Og derfor har jeg været så heldig at være ude i verden og se rigtig mange af UNICEFs projekter og se, hvad der kommer ud af hjælpen. Og det er jo et stort privilegium, og det er så det, jeg skal prøve at formidle videre i mit job. Er det overhovedet til at have med at gøre? Jeg tænker på, at vi lever i en tid, hvor det bugner med tv-kanaler. Der er masser af sociale platforme, internet osv. Vi lever i en informationsjungle. Hvordan er det at skulle bringe det budskab ud igennem den mur af informationer, vi bliver bombarderet med til daglig? Jamen, det er da selvfølgelig svært nogle gange, fordi at der er så meget information, vi alle sammen får. Men vi har heldigvis mange faste støtter, der støtter UNICEF med et lille eller større beløb hver eneste måned. Og det vi oplever, det er, at de er utrolig interesserede i at høre, jamen, hvad kommer der så ud af pengene? Hvad sker der? Kom tilbage 2 år efter og se, hvilken forskel hjælpen har gjort ude i landsbyerne og i de fattige lande. Og dem, det information forsøger vi jo selvfølgelig på alle de måder, vi overhovedet kan, at give dem i nyhedsbreve, i medierne og hvor vi ellers kan komme til det. Mm-hmm. Jeg skal lige sige, at UNICEF blev startet i efterdønningerne af 2. verdenskrig den 16. december 1946 af FN, de Forenede Nationer, og har eksisteret lige siden. De har 7.000 medarbejdere i over 160 lande, fik i 1965 Nobels fredspris. Hvad er det, der adskiller UNICEF fra andre organisationer? Fordi UNICEF er i alle de her lande, vi er i over 150 af verdens fattige lande til stede, så er vi der jo hele tiden. Altså vi er der både inden katastrofer rammer og kommer i mediernes søgelys, vi er der under katastrofer, vi er der efter katastrofer. Så man siger, vi har lokale medarbejdere. 80% af de mennesker, der arbejder i UNICEF, de arbejder i deres eget land. De har lokalt kendskab til landets kultur og forhold, og det er en rigtig stor fordel. Så har vi, der er også noget andet, der adskiller UNICEF, det er, at vores målsætning er, at vi bevidst prioriterer de værst stillede børn, de svageste, de fattigste, og dem, der bor i længst væk og er sværest at nå i isolerede landsbyer oppe i bjergene og ude på øerne. Og det gør vi simpelthen, fordi at hjælpen batter mere og gavner flere blandt de dårligst stillede, så vi gør simpelthen en større forskel for pengene på den måde. Ja, det er igen den her langsigtede virkning, som jeg snakkede om i starten. Altså det er hjælp til selvhjælp, kan man sige. Ja, det er det. Og det er meget vigtigt, det der med hjælp til selvhjælp. Fordi når du kommer ud i et land, hvor UNICEF har arbejdet for eksempel med at hjælpe med at forbedre sundhedssystemet, så børn kan få vaccinationer og helt basalt sundhedshjælp, så vil du ikke se sundhedsklinikker med en masse UNICEF-logoer på rundt omkring og steder, hvor der står, det her er en UNICEF-klinik. Fordi det vi er nemlig ikke interesseret i. Det vi er interesseret i, det er, at vi hjælper landene med at forbedre deres egne sundhedssystemer og få folk til selv at tage ansvar for det, fordi vi ved, at det, som man selv har været med til at opbygge, det, som man selv er ansvarlig for, det er meget mere værdsat, og det har også en meget mere langsigtet effekt. Så selvom vi hjælper, så er det ikke altid synligt eller tydeligt, men vi har den der særlige mandat i kraft af, at UNICEF er en FN's børneorganisation. Så kan vi altid gå til regeringerne og
blive lyttet til og blive hørt og sige, prøv at høre, vi taler børnenes sag her. Skal vi hjælpe jer med, hvordan I kan få det her sundhedssystem til at fungere? Og det er en stor fordel. Det her FN-mandat gør så næsten selvsagt også, at I kan operere uden at have de store politiske indblanding eller problemer. Ja, altså vi oplever faktisk, at i stort set alle de lande, vi arbejder i, der oplever vi en stor vilje til at tage UNICEF med på råd og til at høre på, hvad UNICEF siger, fordi vi bliver opfattet som en neutral spiller, en, der ikke har nogen politisk dagsorden, men som taler børnenes sag, altså som FN's børneorganisation. Og det vil sige, at vi kan både færdes på regeringskontoret i bonede gulve, men så er vi også helt ude i de små landsbyer langt op i bjergene, hvor vi hjælper med at lave sådan nogle pilotprojekter, der viser, hvordan man kan gøre tingene. Og når vi så har dokumenteret effekten af det, at vi kan se i løbet af nogle få år, så er der flere børn, der overlever, flere børn er sunde, så kan vi så bruge det til at overtale regeringerne til at udbrede det til hele sundhedssystemet. Og så det kommer til at have en langt større effekt end bare de penge, som UNICEF har brugt til det. Så man kan sige, den enkelte krone bliver til mange flere kroner i det lange løb. Aha, kroner, det vender vi lige tilbage til. Jeg skal også sige, at om lidt senere i udsendelsen, så får vi besøg af et par af dine medarbejdere omkring innovation og logistik, så vi får sat lidt billeder på de ting, du taler om. Men lad os da også få lidt billeder på, fordi det handler jo altså om børn. Det handler om meget, meget fattige og underernærede børn. En af jeres hovedområde, det er vaccine. Mm-hmm. Prøv at fortælle lidt om det, mens vi ser nogle billeder her. Jeg tror, det er fra et hospital med børn, der har mæslinger. Ja, altså mæslinger er jo en ekstremt farlig børnesygdom. Det er den mest smitsomme af alle børnesygdommene. Og vi skal ikke andet end nogle få generationer tilbage, før børn faktisk døde af mæslinger i Danmark. Mm-hmm. Og i fattige lande, der kan den være dødsens farlig, som vi også kan se her på billederne. Så det er helt reelt en sygdom, som man virkelig skal frygte, eller har grund til at frygte. Men med vaccinationer, så kan vi jo forhindre eller beskytte børn både mod mæslinger og de andre store børnesygdomme for livet. Og det, udover at det beskytter børnene her og nu, så har det også betydning for resten af deres liv, men faktisk også for deres samfund. Fordi når børn er sunde og raske, så er der flere af dem, der gennemfører deres skolegang og får en uddannelse. De får selv børn senere i livet, og de får generelt færre børn. De bidrager mere til samfundsøkonomien. Og de belaster ikke. Er det bedre, at de får færre børn? Jamen, det er der nogle gange nogen, der siger, jamen, hvis I sørger for, at alle børn overlever, alle børn får reddet livet, kommer der så ikke bare alt for mange børn i verden. Ja. Men det virker faktisk modsat, fordi det vi kan se, det er netop, at jo sundere og raskere børn er, jo flere børn, der overlever, jo længere går de i skole, og jo mere bidrager de til deres samfundsøkonomi. De belaster slet ikke sundhedssystemet i samme grad, og de får også færre børn. Så hele samfundet bliver faktisk rigere. Så det er helt reelt bare en god investering for et samfund at prioritere sundhedshjælp og børneoverlevelse, blandt andet også ved vaccinationsprogrammerne. Og nogle af de ting, I jo gør fra jeres fantastiske verdenslærer i København, som vi også vender tilbage til, det er jo at sende, vi har lidt eksempler her på bordet, sende vacciner ud. Det kan være Ebola, det kan være polio, det kan altså også være mæslinger, det kan være lungebetændelse, det kan være forskellige ting. Og så sådan nogle nødhjælpspakker her med mad, kan man sige, med nærende mad. Jeg vil godt tænke mig at spørge dig, Karin, nu her i lommen, der har jeg 100 kroner. Ja. Hvis nu jeg giver dig 100 kroner, det vil jeg gøre nu. Ja. Hvad får jeg for dem? Jamen, eller hvad kan I bruge 100 kroner til? Jamen altså for eksempel, så kan UNICEF for 100 kroner købe 57 mæslingervacciner. Og det vil sige, at 57 små børn kan blive beskyttet mod en farlig børnesygdom for livet. Og det er jo faktisk noget af det, altså de her store vaccinationsprogrammer, det er noget af det, UNICEF er allermest kendt for, hvor vi har vaccineret 100 millioner af børn mod smitsomme og farlige børnesygdomme. Og det er en af de primære årsager til, at børnedødeligheden på verdensplan er halveret siden 1990. Er du klar over det? Nej, altså, men det er vi nu. Ja, men altså, jamen, jeg synes, det er tankevækkende, fordi med alle de kriser, der er rundt omkring i verden, så kan man godt få det indtryk, at verden bare er helt at lave. Men en halvering af børnedødeligheden på 23 år, det er jo det klareste bevis på, at
verdens udvikling i det lange perspektiv går den rigtige vej. Det her lange, seje træk med sundhedshjælp og vaccinationer, det er jo ekstremt motiverende for vores arbejde, at vi kan se, at det virker. Men vi har så også brug for den motivation, for vi er jo ikke i mål. Så der er ingen grund til at hvile på laurbærrene, så længe der stadigvæk er et barn et sted i verden, der dør hvert femte sekund af simple årsager, som ofte kunne have været forhindret. For eksempel ved vaccination. Lad os lige prøve at få lidt flere billeder på. Vi har nogle billeder, som vi har fået fra UNICEF, fra et ernæringscenter i Somalia. Hvad er de største udfordringer, sådan set fra dit bord i dagligdagen? Altså, de største udfordringer, det er for børn, det er ernæring. Altså, det er simpelthen stadig ernæring. Det er både mangel på mad, men det er mindst lige så meget den der rådgivning om, hvad er det for noget mad, som børn skal have, for at de udvikler sig, som de skal. Så er det at sikre den her helt basale sundhedshjælp, altså sundhedstjek. Ligesom når børn går til sundhedsplejerske i Danmark, de bliver målt og vejet og tjekket for symptomer på diverse sygdomme. Fordi det, som flest børn dør om, det dør af på verdensplan. Det helt basale sygdomme som almindelig lungebetændelse, diarré-sygdomme, dræber rigtig mange børn. Og det kan man jo afhjælpe ved at sørge for, at der er rent drikkevand og ordentligt toiletforhold og en god hygiejne. Så det er sådan, og så malaria er også en stor børnedræber. Det kan man klare ved, at børnene sover under myggenet om natten. Så det er sådan helt basale ting, der skal til. Men vi skal bare sørge for, eller hjælpe med at sørge for, at de når ud til alle børn. Også dem, der bor i den fjerneste landsby og helt ude i yderområderne. Og derved har I jo det her store netværk, som I har. I er jo også købestærke, fortalte du mig inden I går i studiet, fordi I køber så meget vacciner, så de kan få det til en god pris. Ja, det er fordi UNICEF's er verdens største indkøber af vacciner. Ja. Det er sådan sidste år, der indkøbte UNICEF 2,5 milliarder doser vacciner til 99 lande, som faktisk nåede ud til 58% af verdens børn. Og fordi at vi indkøber i så store mængder, så kan vi få nogle virkelig gode priser hos medicinalfirmaerne. Og det er jo vigtigt, fordi hver gang vi kan spare 2 kroner, så er der råd til 2 ekstra poliovacciner, som beskytter 2 børn mod polio for livet. Så hver en krone tæller, og hver en krone gør en forskel. Vand. Vi sidder her i et trygt studie i Danmark og tager vand fra vandhanen. Men rent vand er jo altså simpelthen et af totalt nøgleordene i jeres arbejde, har jeg forstået. Ja, rent vand er jo helt basalt for børns overlevelse og sundhed. Der er rigtig mange sygdomme, der spreder sig med urent vand. Så det at sørge for rent drikkevand til børn og deres familier, det er også en af UNICEF's højeste prioriteter, og det er noget af det, som UNICEF tit i katastrofesituationer får ansvaret for at koordinere. Der samarbejder vi jo med alle de andre organisationer, der er i et givet område, og får så den der rolle med at koordinere indsatsen på at skaffe rent vand til folk i en katastrofesituation. Det skal vi høre mere om i udsendelse nummer 2, fordi der vender Karin Aaen tilbage sammen med læge Maren Rytter, og der skal vi høre lidt mere om, hvad der sker omkring underernæring og hygiejne og så videre. Lige om lidt, så skal vi have besøg af 2 af dine medarbejdere. Danmark har en unik rolle i UNICEF-familien, kan man sige, fordi at det er således, og jeg ved ikke, om alle ved det, men København har UNICEFs verdenslager. Det er det eneste verdenslager, som UNICEF har. Det ligger altså i København og har gjort det siden 1963 på grund af frihavnsregler, og fordi Danmark måske er et trygt og stabilt sted, hvor man ikke forventer, der kommer borgerkrig osv. Hvad betyder det for jer, at I har verdenslageret, som vi skal se nogle billeder fra om et øjeblik? Jamen, det betyder jo rigtig meget. Altså, UNICEFs verdenslager, som ligger ude i Københavns Frihavn, det er verdens største nødhjælpslager. Og det er her, alle UNICEFs forsyninger til hele verden bliver styret fra. Noget af det bliver pakket og sendt fra København, men i de tilfælde, hvor det overhovedet er muligt, så vil man jo opkøbe varer lokalt, der hvor der er brug for dem, både for at spare udgifter til transport, men også for at støtte den lokale produktion. Og samtidig så sørger medarbejderne på verdenslaget hele tiden for at sikre de bedst tænkelige priser på varerne, sådan at du kan få mest mulig hjælp ud af dine 100 kroner. Det lyder rigtig godt. Lad os tage smule en tur ud i Frihavn i København og tage et blik på det her fantastiske verdenslager.
UNICEF's verdenslager i København, det er altså sådan noget ala parken ganget med tre kæmpe, kæmpe haller med fuldautomatiseret robotstyret udstyr til at finde rundt i det her. Det er ret fantastisk. Jeg skal lige sige, at Karin Aaen, hun vender tilbage i udsendelse nummer 2 sammen med læge Maren Rytter. Nu har vi til gengæld fået besøg af Henrik Jensen, som har arbejdet på det her lager, og ellers nu er meget ude i den store verden og hjælpe til, når der kommer materiale ud. Og så har vi innovationschef Christoffer Gandrup Marino, velkommen til, som er med til at udvikle nye ting, som vi hørte Karin fortælle om før. Det er jo meget af det, I gør, hjælp til selvhjælp. Men allerførst, Henrik, lad mig lige høre lidt om, hvordan er det at være ude i den virkelige verden? Altså, det er jo fantastisk at komme ud og opleve, hvad vi bruger vores ressourcer på, når det brænder sammen ude i verden. Komme ud til en stor katastrofe, og så modtage alt, hvad vi overhovedet kan sende fra København og ud i verden, og se, at det lander ude, hvor det skal lande. Være med til at oprette et lokalt distributionsnet, få hele proceduren dernede til at flyde. Det er et eventyr, det er helt sikkert. Nu siger du katastrofer, så der kan jo både være langvarige katastrofer som tørke og sådan noget, men så kan det også være de her pludselig opståede katastrofer. Jeg ved, en af dine første store opgaver, det var jordskælvet i Haiti. Ja. Prøv at fortælle lidt om det. Altså, der bliver jeg jo ringet op en eftermiddag. Jeg er kommet hjem fra arbejde, om jeg kan flyve næste morgen fra Billund med et fragtfly sammen med en kollega, hvor vi så skal fordele os. En skal stå for logistikken i den Dominikanske Republik, og en anden skal så videre op til Haiti. Og jeg får så den Dominikanske Republik og er ansvarlig for UNICEF's supply warehousing og alting der, mens min kollega, der flyver til Haiti, han har et barsk liv deroppe. Altså, det er jo noget med, at de lander deroppe 2-3 dage efter jordskælvet. Alting er i ruiner. Og deres strategi, da de kom derop, det var faktisk, at de ville have fat i det lokale spejderkorps derop, og de fik hurtigt samlet en ordentlig flok spejdere, og de modtager varer, som jeg sender derop, begynder at træne spejderne i, hvordan rejser vi vores telte, hvordan samler vi vores hospitalsudstyr, hvordan håndterer vi vores vandrensningsanlæg osv. Og i løbet af et par dage, så har de uddannet en stor flok, som så bliver posteret rundt om i Haiti, i Port-au-Prince, hvor de så yderligere selv ansætter nogle folk til at hjælpe dem med at samle telte til lejre, samle hospitaler, samle vandrensning osv., så vi lynhurtigt får spredt os ud over hele det berørte område med al vores nødhjælp. Og nu skal man jo ikke tro, at når I kommer ud, at så bor I på femstjernede hoteller og luksus. I bor, det er noget med, du har simpelthen et telt parat. Vi har sådan et lille kit, eller et kit inde på UNICEF, hvor der er alt, hvad man kan forestille sig, vi skal bruge i starten af sådan en katastrofe der. Telte, alle mulige typer malariamedicin selvfølgelig osv. Så vi er rustet til enhver situation, når vi kommer ud et sted, hvor de der femstjerne hoteller er lukket ned midlertidigt forhåbentlig. Ikke? Men vi har det hele med, og vi som Haiti som udgangspunkt der måtte de jo bo de 6 uger, han var deroppe, der måtte de bo i sådan en lille tomands spidstelt, hvor man skifter sit tøj ind, hvor man har sin lille kuffert med derind, og alt, hvad man ellers skal foretage sig, det foretages derinde. Så der arbejder man hele tiden, undtagen når man sover? Du arbejder 18 timer, hvis det er nødvendigt. Ikke? Og nogle gange i Santo Domingo, når jeg var dernede, der havde jeg arbejdsdag på op til 40 timer, fordi der kommer lige 3 fly i træk, som skal behandles. Ikke? Og det må du tilsidesætte egne behov i sådan en situation, og så er det bare derudad. Mm. Og så glemmer man lige tid og sted. Det skal vi selvfølgelig lige høre lidt mere om, hvordan det er at leve sådan en tilværelse. Dit arbejde, Christoffer, det er noget andet. Det er på et andet sæt. Du er selvfølgelig også ude, men som, jeg vil nærmest kalde det opfinder eller innovationschef. Prøv at fortælle lidt om dit arbejdsområde. Altså, det handler i høj grad om at få de ting udviklet, som du senere i fremtidige kriser skal levere til at hjælpe. Mange af de ting, vi arbejder med, tager en del år om at få udviklet. Og det, der styrer os grundlæggende hele tiden, er at forstå behovene lokalt, uanset om det er en nødhjælpssituation, altså en krisesituation, eller om det er i forhold til de ting, Karin snakkede om tidligere med underernæring og sygdomme. Men at forstå det behov, som gør sig gældende i den lokale situation, og så udnytte den udvikling, der hele tiden sker inden for teknologi og design, til at lave nye løsninger, som i højere grad kan løse de problematikker, vi står overfor.
Så det vil sige, at I snakker i virkeligheden meget sammen, kan man sige, på sådan overordnet? Ja, det gør vi. Ikke lige os to specifikt. Men jeg bringer idéer med hjem samtidig, ikke, hvor jeg siger, ved I hvad, gutter, hvis vi kunne lave et eller andet, der går i den retning der, det kunne simpelthen løse så mange små hverdagsproblemer for folk og sådan noget. Og så går I jo så i gang med at se, hvad der kan gøres i den retning. Så al vores idégenerering centreres jo meget om, når du har været ude, eller når andre, der er fast placeret ude i felten, kan se et problem, som ikke på ordentlig vis bliver løst med de produkter, vi har i dag, og så få de ting udviklet. Og så har vi faktisk også, altså vi har for eksempel et specifikt projekt, som handler om at få sat nogle andre markader på de kasser, I kan se her rundt omkring. Så i stedet for, at man som tidligere skulle læse en barcode, et sæt numre for at forstå, hvad der var inde i, så kan man via en farve og en, hvad skal man sige, en symbolkode se, hvad der er i. Så man hurtigere, når man kommer ud på sådan en plads, du er i der, hvor det bare vælter ind med fly, der også er kasser af, kan identificere, hvad der er hvad. Mm-hmm. Så vi har specifikke projekter inden for. Ja, fordi det må være et af besværlighederne. Det kan være kommunikation. At kunne kommunikere. Det er jo ikke alle steder, man taler engelsk. Altså, nej, det. Hvordan er det? Det er, man bliver kreativ med fakta i hvert fald. Jeg har været i Kyrgyzstan, hvor det var udelukkende russisktalende personer, jeg omgik. Så jeg havde 30 soldater til at hjælpe mig med aflæsning af fly, læsning af diverse kits og sådan noget. Og der bliver man dygtig med at håndfakta og blinke med øjnene og et lille smil eller ting som det, ikke? Så det vil altså sige nogle gange, Henrik, så står du også ude et eller andet sted og skal opfinde den dybe tallerken og finde på noget her og nu. Ja, der kommer mange situationer, hvor man virkelig skal være kreativ og tænke ud af boksen for at klare den daglige flow i lager og katastrofen i det hele taget. Ikke? Mm-hmm. Du har taget nogle ting med, Christoffer. Lad os lige prøve at se lidt frugten af det her, vi snakker om, nemlig at det udviklingsarbejde, som I gør. Ja. Jeg har taget tre forskellige ting med. Alle sammen noget, som er forholdsvis langt i udviklingsprocessen og relativt tæt på at blive rullet ud. Det her, det er en børnepotte. Og det er noget, vi bruger i det, vi kalder børnevenlige områder. Altså typiske telt i permanente flygtningelejre, eller permanente settlement, som vi kalder det. Hvor vi har et sted, hvor børnene kan komme ind og lege, så de kan få et afløb. De kan få en mulighed for også at være glade, som kan være et kæmpe behov, de har i de her meget, meget kritiske situationer. Så det er for børn under 6 år, det her. Når børn skal på toilettet, eller når folk skal på toilettet i sådan en sammenhæng, så graver vi et dybt hul, og så lægger vi sådan et plastiklag over. Og så sætter man sig så på det. Men de der huller, de kan være 15 meter dybe. Og stå for et lille barn under 6 år og kigge ned i det der, det kan være ekstremt skræmmende. Som bare et hul, det kender vi, når vi er i Sverige og et eller andet sted. Så der har vi lavet sådan et her, man kan skubbe direkte ind i det her plastiklag, vi ligesom har sat over. Ja. Skrue fast, og så er det lavet således, at barnet i hvert fald ikke kan falde ned igennem det. Og det kan sætte sig på det. Og have det bedre med at komme på toiletter. Og man skal igen huske på, at det her med, at de ikke bruger toiletter, man går ud i det åbne, det er en kæmpe sundhedsrisiko. Karin nævnte det tidligere, men det er faktisk således, at diarré dræber 800.000 børn om året. Så og det at gå ud i det åbne er en væsentlig del af årsagen til, at diarré spreder sig. Så det er ekstremt centralt. 800.000 om året. Det kan man altså spare, hvis man vender dem til at bruge det her toilet. Ja, nu er der nok også andre. Så groft sagt, ja, jamen, det ved jeg andre godt. Ting i det, ikke? Men det stimulerer den til at bruge toiletter, hvor det der helt klart er et skridt på vejen, det er meget centralt. Er du med ude og teste, at det her det virker? Tager du nogle forskellige prøver med ud og se, hvad fungerer, hvad fungerer ikke? Bestemt. Enten mig eller en af mine medarbejdere, eller vi får nogen, der er derude lokalt til at gøre det. Det er helt, helt centralt, at vi får de her produkter, vi udvikler, ud i de hænder, der skal bruge det, om så at sige. Det værste, der kan ske, når man arbejder med innovation, er, at man bliver teknologibegejstret og bare går ned ad en eller anden rute, fordi man synes, at teknologi er spændende, og så laver man noget, som ikke kan gøre en forskel. Mm. Der hvor vi forsøger at gøre noget. Og det, vi typisk forsøger at gøre, det er at lave nogle meget strukturerede analyser af det, så man får en sammenligning, for eksempel mellem det, der var der før, og så det her. Altså, i sådan en sammenhæng kan det jo være med det her. Vil de overhovedet bruge det her? Hvis de er vant til bare at sætte sig ned på jorden, er de så villige til at sætte sig på sådan et redskab her? Det kræver et vaneskift. Det gør det, og det gør mange af de ting, vi har. Ja. Men altså, det her, vi får forespørgsler på det her allerede, og vi forventer at begynde at rulle det ud i en eller anden udstrækning allerede i løbet af i år. I løbet af 2015? Ja.
Lungebetændelse er også en af jeres store fjender, og der ved jeg også, at du har udviklet nogle ting. Ja. Der har du et par andre ting med, ved jeg. Ja, det er korrekt. Altså, lungebetændelse er den største sygdomsdræber. Det dræber 940.000 børn om året. Altså knap en million. Knap en million. Og bare for at sætte det i perspektiv, så er det cirka 50 børn i løbet af den tid, den her udsendelse den varer. Og det, der gør sig gennem ved lungebetændelse, er, at det er noget, vi alle sammen kender til. Vi kender sandsynligvis alle sammen børn, der har haft lungebetændelse, men vi kender ikke børn, der er døde af det. I de områder, vi opererer, der er altså rigtig, rigtig mange, der dør af det. Og det, der gør sig gældende, er, at vi har behandling mod lungebetændelse. Det er antibiotika. Problemet er, at de her steder, der kan man ikke diagnostisere det, fordi man ikke har røntgenapparater til rådighed. Så det, vi forsøger at få udviklet, det er et device. Det er en enhed, som kan måle mængden af vejrtrækninger på et barn. Så konkret så sætter man den her enhed på maven af barnet, og så måler det bevægelserne, altså vejrtrækningen. Og så er der så en vis grænse, hvor hvis barnet afhængig af alder har over en vis mængde vejrtrækninger, så diagnostiserer man det samme lungebetændelse. Og det her, den her enhed, det er en prototype fra Philips, som er en af de mange udviklere, som arbejder på at gøre det her. Men kan hvem som helst bruge den der? Altså lige så snart jeg ser sådan nogle smarte tekniske gadgets, så er jeg lige ved at gå i baglås og skal have fat i brugermanualen, fordi der er så mange knapper, man kan trykke på og så videre. Så kan man finde ud af det der? Ja. Altså, noget af det der gør, at jeg synes, at det her projekt det er så fascinerende og så smukt, er den måde, den her enhed den udnytter ekstremt avanceret teknologi, men gør det på en måde, hvor uuddannet sundhedspersonale, som bogstaveligt talt ikke kan tælle til 5, kan diagnostisere lungebetændelse. Og inde i det her, der sidder der en række accelerometer, som er det, vi alle sammen kender fra telefoner, som er det, der gør, at telefonen kan fornemme bevægelse. Og ikke for ikke ret mange år siden, der var de her jo alt for dyre og alt for energikrævende til, at man kunne bruge dem i sådan en sammenhæng her. Men nu kan man altså proppe dem ind i sådan en enhed og gøre, at på en måde, der gør, at det her. Vores krav til det her, det er, at det kan fungere i 2 år uden at blive opladt, uden at få skiftet batteri. Så essensen i det er på mange måder det her med at omsætte forholdsvis avanceret teknologi til noget, som er ekstremt intuitivt og som kan fungere i hænderne hos de her folk, som ingen uddannelse har, kan fungere i 45 graders varme, kan fungere i 20 graders kulde, i ekstrem fugtighed, i ekstrem tørke. Og levere det resultat, der gør, at vi kan redde børn med de her forholdsvis simple mediciner som antibiotika. Mm-hmm. Lad os komme tilbage til dig, Henrik. Jeg kunne godt forestille mig, at komme ud et eller andet katastrofeområde, skal bo i et telt, ved ikke, hvornår du kommer hjem. Det er jo heller ikke helt ufarligt. Der kan både være partisaner, der kan være tyveknægte, der kan være alt muligt. Vilde dyr, absolut. Altså, der er en rig flora, når vi er ude. Min sidste mission var i Liberia. Der var det jo en helt anden type fare, jeg var eksponeret for. Der var det Ebola. Og i den forbindelse, der var min vigtigste egenskab dernede jo min staff og min egen security. Så i det øjeblik, jeg startede dernede, der tog jeg en inspektion af vores forhold. Hvordan er vores toiletter? Hvordan er det ene og det andet? Og hvad kan jeg gøre for min staff? Altså, jeg går så ind hurtigt og siger, jamen, vi skal have opfundet et lille lokalt kit, som jeg kan sende med mine arbejdere hjem, så de også er beskyttet. Det er dem, der bor ude i de voldsomme områder, hvor der døde i hundredvis af mennesker i starten, jeg kom derned. Og hvis en af mine staff falder syge om der, så er UNICEF-operationen stoppet, fordi så bliver vi alle sammen sat i karantæne i 21 dage. Og det var meget vigtigt at få det op at køre, og samtidig var det jo vigtigt for min egen sikkerhed. Vi lavede temperaturmålinger 3 gange om dagen i løbet af en arbejdsdag på mine medarbejdere, så vi kunne kontrollere, at de ikke havde feber. Vi sendte en spand med dem hjem, vi sendte lidt klor, vi sendte nogle plastikhandsker og lidt forskelligt, så deres familie var beskyttet hjemme i deres hjem. Og udviklingen blev jo til, at jeg endte op med at have 80 ansatte dernede, som alle sammen vi var nødt til at beskytte. Og der var nogle lidt intense dage. Vi havde en chauffør, der lige pludselig fik opkastning, og sådan, og vi var lidt i tvivl. Ikke? Han blev hentet af Ebola-beredskabet og sat under observation og fik taget test. Det viste sig så, at det var ikke det, men de der 12 timer, hvor du går og venter på et testsvar på sådan en fyr, du har siddet op af og sådan noget, der
når at fare nogle tanker igennem hovedet på en. Det kan jeg da godt forstå. Ebola-spanden, det var også noget af et af de helt store fokusområder for jer inden for de sidste par år. Altså simpelthen sådan en lille nødhjælpsspand med plastikhandsker, udstyr, sæbe og sådan noget, kunne jeg forstå. Lynhurtigt, da det bliver erklæret en verdensomspændende epidemi, altså fokus på det som en epidemi, så går København jo i gang med at producere en Ebola-household-kit. Og det skal jeg så sendt ned og skal gøre klar til at modtage. Der kommer 50.000 pakket i spanden fra København med de mest nødvendige ting for at opretholde hygiejnen i hjemmet. Kunne pleje en familiemedlem, der måske er smittet, indtil de kan få placeret personen på en klinik. Nu siger jeg pleje, men altså kunne være i stand til at omgås ham og holde hygiejnen op og så videre ved hjælp af heldragt, der er i spanden, og tunge gummihandsker, masker og klor. Alt, hvad der skal til at opretholde hygiejnen. Sideløbende med de 50.000 fra København, der starter jeg så noget lokal pakning op i Liberia, i Monrovia, hvor vi så starter med at producere 150.000 kits, som vi så alt indkøb foregår lokalt. Vi kan få, hvad vi vil have til at lave de kits. Og de 150.000 kombineret med 50.000 fra København, det gør jo, at lige pludselig så er vi i stand til at nå ud til omkring 1,2-1,3 millioner mennesker med hygiejne. Og hygiejne er jo den vigtigste ting i Ebola-bekæmpelse. Og så få noget logistik op at køre omkring så stort et projekt. Alene de der kits, jeg modtager fra København, det er ca. 3.500 kubikmeter. Og det er alvor. Der skal flyttes noget, ja. Og jeg får lavet noget plads i nogle lager, og jeg får fyldt lagerne op, men det rækker slet ikke. Mm-hmm. Så jeg må sådan prøve at tænke lidt ud af boksen og få øje på, ikke så langt fra, hvor vi opererer, der ligger et stort basketballarena. Og jeg får via sportsministeren dernede og så videre kontakt til det sted og får lov til at bruge det som et lager. Så jeg fylder hele basketballarenaen stort set fra gulv til loft med UNICEF-kasser, så vores distribution kommer til at foregå derfra. Så der var ikke lige basketballkampe den uge? De havde indstillet lidt på de aktiviteter. Ja. Så. Hold ferie. Hvad ligger der i støbeskeen? Hvad ligger der sådan fremover, hvis du skal som innovationschef sådan kigge nogle år frem? Hvad kunne du forestille dig? Altså, vi forsøger hele tiden at udnytte, som jeg sagde tidligere, den her udvikling, der sker inden for teknologi og design til at lave produkter, som i højere grad møder eller løser de behov, der ser de behov, vi står overfor. Og det gør vi inden for alle områder, uddannelse, vand, hygiejne, sundhed, diagnoseredskaber, som alle det, jeg viste her, som jævnfører vores joke for tidligere, bruger den udvikling, der sker, eller baserer sig for den udvikling, der sker inden for det, vi kalder som sports gadgets, tror jeg vil være noget, der virkelig vokser. Redskaber, diagnoseredskaber, der baserer sig på biomarkører, altså om det er blod eller urin eller spyt eller hvad det nu må være, som for eksempel Ebola jo nok bliver, hvis det diagnoseredskab for alvor bliver udviklet, er også noget, som virkelig kunne rykke et rigtig, rigtig, rigtig spændende område. Og mange af de ting, der sker, det er jo, altså det er virkelig en ting, det er teknologier, som vi ikke gør brug af her, i vores del af verden endnu, hvor vi så håber på, at vi kan igen lave den her omsætning fra noget meget, meget avanceret til noget meget, meget intuitivt. Man kan jo sige, Christoffer, din hverdag, den er sådan, jeg ved godt, det er lidt groft sagt, den er sådan lidt mere 9-5-agtig, bortset fra, når du er ude at rejse og teste ting. Og sådan, så kan det også være, at du sidder og opfinder lidt om aftenen derhjemme eller noget. Det gør du sikkert. Henrik, din hverdag, den er anderledes. Fordi du er lige pludselig væk, uvist. Du kan blive ringet op om en halv time, og du skal sidde i det første udgåede fly et eller andet sted hen. Nogle af de barske ting, du oplever, altså katastrofer, hvor folk ligger og dør på gaden osv., hvordan takler man det sådan rent mentalt, når man så kommer hjem? Altså, når vi er i det, så er det jo et spørgsmål om at arbejde sig ud af det og sådan noget, men du har nogle ting, du tager med dig hjem, når du kommer sådan et sted fra. Mm. Og vi er jo sådan en gruppe derinde. Vi er en 12-14 personer, der rejser ud til alt muligt. Og vi bruger virkelig hinanden, når vi kommer hjem. Det er et spørgsmål om at gå hen og sige, ja, ved du hvad, nu sådan og sådan. Så det er vores psykologer, det er stort set hinanden. Ikke? For vi kender alle sammen situationen, og det er rart at
læse af til nogen, der vil, ved, hvad det drejer sig om. Jeg snakker da med min familie om det og sådan noget, men de forstår ikke helt måske nuancerne i det, og måske heller ikke alt, de har godt af at vide omkring, hvor farlige nogle situationer er og sådan noget. Så der er kollegaerne geniale at have. Dem der bruger vi hinanden meget. Mm-hmm. Også på tværs af faggrænser, kan man sige? Ja, absolut. Altså, vi har jo mange mennesker som emergency-afdelingen, som sidder på kontoren derinde, som tidligere har været ude. Og det er jo et spørgsmål om at snakke med personer, som kender den situation, du har været i og sådan noget. Og så skal jeg lige huske at slå en krølle, fordi nu så vi tidligere billederne fra verdenslageret, som jo er robotstyret, det her fantastiske verdenslager. Og når man kommer derud, jeg var ude på besøg derude, så tænker jeg, at det har kostet mange arbejdspladser. Men det har det ikke. Jeg ved, I har de samme arbejdspladser. I laver bare noget andet. Vi har fået andre funktioner, og der er faktisk flere ansatte nu, end der var over i det andet lager. Men vi er jo også, vores omsætning derude er jo eksploderet de sidste par år, og så vi er simpelthen flyttet faggrænser med det, og vi er jo også konstant en 3-4 mand på farten stort set året rundt ude i verden til det ene eller det andet, så det har ikke kostet nogen arbejdspladser, tværtimod. Det er rigtig godt. Ja. I skal have mange tak, fordi I kom, Henrik Jensen, Christoffer Gandrup, Marino. Du kan læse meget mere om UNICEF ved at gå ind på UNICEF hjemmeside, unicef.dk. Og husk, i den anden afdeling af vores fokus på UNICEF, der får vi igen besøg af Karin Aaen sammen med læge Maren Rytter. Tak for nu og på gensyn. Thank you.